Jeg tror i virkeligheden, at jeg har bare fundet mit livs kærlighed i et andet land, og det er, altså når man er dansker, så er det faktisk utroligt besværligt at blive forelsket i en, der ikke er fra Europa, og det er endnu sværere nu i den her tid.